det her lige. Frans har gennem sit mangeårige studium i Herstedvester og Horsens studeret telepati og clairvoyance og tankelæsning. Mine damer og herrer, Frans ved, hvad vi alle sammen tænker på. Har I måde? Hvad tænker jeg på lige nu, Frans? Det er noget med nogle nøgne dage. Ja, det er godt. Nu vil vi, for at I ikke skal tro, det er bare løgn. Skal vi fra til bind for øjnene? Her. Og binderne op. Nu er det sådan, at Frans han kan se alt, hvad der sker herinde. Ser han over skægget på, hvordan? Er der nogen, der har lyst til at holde noget op i luften, så kan Frans. I skal have en ting. Det skal være en ting, I holder op. Ja, der er en, der har noget der. I må ikke sige, hvad det er. Det skal Frans skabe. Du skal blive ved at holde op. Ja. Ja. Er du klar, Frans? Ja. Koncentrer dig. Ja. Du har det. Og hvad er det så? Ja, det er rigtigt. Det var en rød blyants kuglepen. Ja. Er der skal vi prøve en gang til? Ja, der er en dame dernede. Er du der, Frans? Ja. Indstiller dit røntgenblik. Ja. Frans, den ser lidt. Se op med mere lyd på. Ja, jeg har den. Ja. Du har den allerede. Godt. Sig det højt. Ja, det er rigtigt. Et par solbriller. Er det ikke godt? Kan vi lige tage til ærlig og tage hende til ekstra lige godt? Vil du samle den der op, Bueno? Hvad er det nu? Ja! Er det ikke fantastisk? Sorry. Ja, skæg, lettet, er en lille klog. Skæg, lettet, er en lille klog. Det er en vaskemaskine. Jeg vil have banket en lille biks op med brugte hvidevarer. Og her har vi en dejlig vaskemaskine fra Albanien 64. Det vasker alt. Jeg har en til. Nu skal I se her. Det er også en vaskemaskine, men den kan ikke. Den er mere sådan til kulørvasker og sænker og længeri og sådan noget. Men vi skal jo også have nogle kunder i butikken. Er det sådan, at der er nogen, der er interesseret i at købe en vaskemaskine her? Det skal jo være en moden kunde selvfølgelig. Det er mig. Jeg tror, vi skal have en voksen en. Ja, det skal være en kvinde. Jeg har en her. Hun har forstand for sådan noget der. Ja. Der er sindssygt meget en vaskemaskine derhjemme. Men vi er jo nødt til at prøve dem, ikke også? Fordi man skal ikke købe katten. Nej, vi sagde, at vi sætter den her i gang. Skal vi se, hvad der sker? Du?
altså, det kan klare det. Ja. Jeg vil godt sige det på den anden også. Okay, ja. Gør vi så. Vi prøver lige at klokken lidt. Nu prøver vi den anden her. Den kan måske også længe, men selvfølgelig kan den ikke tage arbejde også. Ja, den er dejlig. Ja, vi kan også lige prøve at sætte den lidt i gang igen. Så kan I bedre sammen. Jeg har måske stået lidt lang tid sammen her på lageren, men altså... Ja, man er næsten nødt til at have begge to, altså. Ja, det finder vi ud af. Det er jeg til at tale med. Det er lidt okay. Vi har stået for lang tid i butikken sammen der. Jeg ved ikke rigtigt, altså jeg synes, jeg tror de står med den store der. Ja, jeg kan bedst lide det. Ja. Det skal være noget lyd, ikke? Ja. Det er lidt for kunstigt, andet. Ja, det er det også, ja. Men ved I hvad, så skulle vi så... Tak. Det er afhængningstilbud. Ja, så du vil have med hjem. Nej, det er der ikke, altså, men nu må de få lidt, så prøve derhjemme, og se, hvad der er slet siger. Ja, tak. Hej. Jeg tager den lige til.